Lykke. Hvad er målet med den her sæson personligt? Det er at blive op i serie 3 og slutte i midten. Minimum. Det var holdet. Hvad med dig selv personligt? Det er jo klart at blive topscorer i den her sæson, ligesom de sidste 2 sæsoner. Hvor mange mål scorede du? Det var... Hvor mange mål scorede du i den kommende sæson? I den kommende sæson, ja. Der scorede jeg scorede minimum 1 per kamp. Har du ventet at se i puljen? Nej. Nej. Har du ikke idé om, hvem vi skal møde så? Nej. Nej. Okay. Hansen, personlige mål i den her sæson? Ikke at få nogen strafspark. Det var mange mål, du har sat dig. Hvad med holdet? En god midterplacering. Har vi holdet til det? Ja. Okay. Har du set puljen? Ja. Hvem er de sværeste modstandere? Se, de gamle klub Dalum er med. Ja. Jeg tror, at Røde skal ikke så meget. Nej. Men OBS har vi ikke dem også? De har også en der. Ja. Okay. Olsen, personlige mål? Jeg tror, jeg har et mål om, at jeg skal score nogle mål, selvfølgelig. Hvor mange? Altså, jeg skal tæt på Lykke, så tæt på som muligt. Du ligger jo i et snit, der hedder lige under 1 mål per kamp. Men jeg har det sådan, at til næste sæson, der har jeg et mål om, at jeg skal lave flere sidst, end jeg laver mål. Men jeg skal minimum lave 5 mål i næste sæson. Det er det i hvert fald mål. Og det er nok til at blive topscorer, det tror jeg nok ikke. Men jeg tror, jeg får lidt mere en rolle i næste sæson, hvor jeg skal lægge op til flere mål, end jeg scorer. Det er i hvert fald. Okay. Hvad med forholdet? Hvad siger du? Holdet. Hvis du så skal kigge mål, hvad skal vi have som målsætning? Altså vi skal selvfølgelig have først og fremmest et mål om ikke at rykke ned. Vi skal blive serie 3, vi skal stabiliseres. Og jeg tror, det bliver svært at blande sig i toppen som udgangspunkt, fordi at... Luk lidt der. Vi har selvfølgelig mange spillere inde omkring holdet, men det kræver i hvert fald, at vi har mange af de samme spillere, der spiller hver kamp. Men minimum, som de andre siger, også en midterplacering. Vi skal kunne være med i serie 3. Hvis I tre skal diskutere sådan sammen, hvad vores styrker som hold er, hvad er det så? Det må næsten være sammenhold. Jeg har et meget godt sammenhold. Nummer 1 er team. Det er teamwork og den team spirit, der er omkring holdet. Det er klart det, der har gjort, at vi er rykket op fra serie 4 til serie 3. Havde den ikke været der, så havde vi ikke været her, hvor vi var nu. Jeg vil også sige, at den måde, vi formår at stå på banen og dække af for hinanden konstant. Det synes jeg er rigtig godt. Svagheder? Jeg synes, svagheden har været, at vi har haft mange udskiftninger. Og det har været svært at stille med det samme hold fra den ene weekend til den anden. Og så synes vi har haft en svaghed omkring midtbanen. Det kan være mig selv inklusive. Det har vi. Det synes jeg også. De 2 midterste midtercentrale, den har været meget svage. Modstanderen kunne løbe lige igennem. Men problemet har også været, at det har været forskellige folk hver eneste gang. Jamen det er, som du sagde før, det er fordi vi har stillet med forskellige hold i stort set hver kamp. Jeg tror, at kernen, eller noget af det, der skal gøre, at vi får succes i næste sæson, det er, at vi kan få midtbanen stabiliseret, og det er de samme folk, der spiller hver kamp, eller tæt på de samme folk hver kamp. Ikke mere end 1-2 udskiftninger i hvert fald på midten. Rent træningsmæssigt, hvis vi kigger tilbage på det sidste halve år, kontra det kommende halve år, kontra tiden før. Så hvordan har træningen været det sidste halve år? Hvad skal vi arbejde med det kommende halve år? Jeg har ikke oplevet så meget før det sidste halve år, men det har været forholdsvis højt niveau i forhold til, hvad jeg har været vant til efter efterskolen. Ja, jeg er ikke tvivl om, det bliver bedre og bedre. Så ja. Hvad skal vi så arbejde med det næste halve år? Det må jeg nævne. Jeg synes træningsmæssigt, der skal vi have noget mere afslutning. Så det ikke kun er, vi angriber, og vi har også afsluttet dårligt, så vi vil have det. Men det skal være sådan, når midtbanen, de skal afslutte. Ligesom angriber. Jeg synes, vi skal have noget mere træning af afslutninger. Men så træningen, der er ikke noget at sige. Den har været suveræn. Jeg har også kunnet mærke, at der kom mere konditionstræning ind i, end der har været tidligere. Det er noget, der kan gavne holdet, fordi jeg er slet ikke i tvivl om, at endnu en gang, hvis vi skal have succes til næste sæson, så kræver det, at vi er i god form.
Det er absolut nummer 1, og vi skal være i god form for dag 1, når det er, vi møder ind og skal spille første kamp. Vi har kunnet se det, at vi går ned, når det er, at vi ikke kan løbe med og følge med, så det er klart, kan vi løbe, så kan vi også spille fodbold. Altså, det hænger sammen, som jeg ser det. Sammen en stor fordel. Ja, kæmpe fordel. Hvad med taktisk? Er det noget, vi skal bruge noget tid på? Der synes jeg, at du som træner har rigtig godt styr på det. Er det noget, vi skal arbejde mere med i det kommende halvår? Du siger selv, det er på den centrale midtbane, nævner du selv. Ja, jeg synes at også, der er noget at arbejde med der måske. Jeg synes ikke, det er noget med taktikken. Jeg synes bare, det skal forstærkes. Altså ikke, at spillerne skal skiftes ud. De skal bare have noget at vide. Altså, det skal gøre anderledes. Ja, men jeg synes stadigvæk, der mangler lidt taktisk. Altså i omkring eksempelvis, lad os tage et eksempel som hjørnespark. Der har vi ikke gjort så meget ud af, hvilke positioner skal vi stå i, og hvordan skal vi tage dem. Skal det være mod forstolden? Skal det være kort hjørnespark eller hvad? Skal vi dække op mandsopdækning? Skal det være zoneopdækning? Eller hvordan og hvorledes? Der har det været lidt egentlig, hvordan og hvorledes det lige forholder sig til det, jeg sagde, tror jeg. Så der er selvfølgelig nogle ting, vi stadigvæk kan gå ind og tage fat i. Jeg tror, at sådan noget som dødboldsituationer, det er en som vi kan gøre lidt mere ud af taktisk. Jeg vil også sige, at selvom jeg sagde godt før, at vi dækker godt op om hinanden og står slidt ned bagved, så synes jeg, at midtbanen skal være meget mere kompakt. Altså, som jeg godt sagde, der bliver løbet for nemt igennem. Så vi skal stå meget mere kompakt centralt. Så må de gerne komme over kanterne, det er ligegyldigt. Men vi skal stå meget mere kompakt centralt. Kort sådan, om den kommende tid socialt. Nogle tiltag, vi skal have fokus på i den kommende sæson. Altså jeg vil sige, personligt så er det fint nok med, at jeg synes, det er et rigtig godt tiltag, men vi har et socialt arrangement hver eneste måned. Det synes jeg er en god ting. Det hjælper rigtig godt på sammenhold. Og det giver kun bonus inde på banen, når vi spiller kamp. Så det synes jeg ikke, der er noget, der skal ændres på. Det ser rigtig fint ud, synes jeg også. Der er mere socialt, end der nogensinde har været i klubben. På den tid, jeg har været her. Nogle sammen vi drager nytte af. Altså, der er nogen, der kan mere end andre. Jeg er så måske en af dem, der måske ikke altid kan være med. Men altså, sådan er det været. Vi prøver at følge med. Er der nogle idéer til nye ting, vi kan lave socialt? Nu er vi ude at spille fodboldgolf. Vi har været ude at spise. Tur ned til Tarpfirma. Hvad med træningslejr? Det er jeg klar på. Ja, det tror jeg, en weekend afsted fredag til søndag. Det er rigtig godt. Det er som regel godt tiltag. Okay. Spil online. Tak.